alle sammen, og velkommen. Hej alle sammen, og velkommen til Mario Kart 8. Her på kanalen Adam Gaming. Velkommen tilbage, og det her det er Mario Kart 8. Det er det første løb ud af 4, tror jeg nok. Jeg tror nok, sæsonen hedder svampesæson. Så er vi i gang. Så kører vi derudad. Ja, det går faktisk allerede godt. Selvom det er lang tid siden, jeg spillede det her. Der er noget inden den er. Nu skal jeg nok få fat i jer. Nu fik jeg en dobling. Er du klar, Peach? Tre, to, en. Så flyver vi. Yeah. Så kører vi derudad. Anden runde af første løb. Det er faktisk godt. Ej, nu er jeg blevet lille. Ah, ja. Nu kører jeg. Nu kan I ikke overhale mig. Se, nu fører Adam lige. Nu fører han. Adam fører. Ja, det gør han. Og jeg håber, I vil lide den her video her. Det er mig, der kører race. Jeg håber, I vil lide den. Ja, kom nu væk med det blik. Det sidder katter. Lige om lidt overhaler jeg dig. Se! La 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 la. La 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 la. Det er Adam, der... Aha. Ikke mere før. Bare her på mig. Nå, lad nu være. Nu fanger jeg jer. Anden plads. Det er også godt. Man kunne ikke gøre det bedre. Ja. Nu glæder jeg mig bare til næste race. Næste race. Waterpark. Jeg tror, det er et vandland. Det er ikke godt. Det bliver ikke godt. Det er et vandland. God start for mig. Er det god start for mig? Før jeg allerede. Væk fra den. Den gider jeg ikke køre ind i. Endelig kan man trække på igen. Ah. Det synes jeg faktisk, den er fin bag. Så kører vi derudad. I hæpper bare på mig.
I er også folkens. Folkens. Det var mig, der vinder, ikke også? Så kører vi derudad. Ja, vi gør. Vi kører derudad. Nej! Jeg får ret mange tæv. Det er ikke så godt. Jeg er så før Adam. Åh, nu skal Adam bare lige vinde. Se, du fører, Jan, og fører Adam. Jeg bukker mig. Det er tredje. Jeg vandt. Det var anden løb ud af fire løb, tror jeg nok. Det er mig og Pete, der er i front. Men jeg fører, fordi hun har minus. Tredje løb ud af fire løb. Nam. Kagelæn. Det er bare et paradis denne sæson. Og publikum, det er smørkager. Der er sådan en god melodi, den her. Så kører vi derudad.
førsteplads igen. Så vandt jeg endnu et løb i Kageland. Det var faktisk godt. Det går faktisk godt, synes jeg. Er det godt? Jeg fører. Jeg fører i alle fire løb. Nu må jeg kun et løb tilbage. Og ja, det skal jeg bare vinde. Nu load den. What? Ikke ham. Stenfyren. Ikke stenfyren. Nej. Stenland. Det er Stenland. Ja, jeg fører i det her sidste løb og afgørende løb her i Stenland. I stenfyrens tempel. Det er hans tempel. Selve hans tempel. Han er altså ikke sjov at møde. Nej! Hvorfor? Og jeg fører stadigvæk i mini. Sidste runde i hele denne sæson og i den her video. Jeg skal bare finde det her løb. Hej! Nu skal jeg bare ned her. Det her, det er godt. Anden plads. Ja, jeg håber, jeg vinder sæsonen. Det gjorde jeg. Yes. Sådan. Jeg vandt sæsonen. Det synes jeg, det var godt. Rigtig godt. Det var en god dag, når man sådan har vundet i et mesterskab. Det er højdepunkterne fra sæsonen. Højdepunkterne. Yes! Guldpokalen. Og jeg har låst op for noget nyt. Det kan jeg lide. Jamen, tak fordi I så med i den her video. Det var dejligt. Jeg håber, I vil se flere af mine videoer. Det er bare Adam Gaming. Og husk at subscribe. Det er nemt, det er lækkert. Og tak fordi I så
som er i dag. Det har været en god dag, synes jeg. En god dag. Hej hej.